Så er vi nået til 85 cc. Det er stadigvæk Holstebro Speedway Stadion i Skave, vi befinder os på. Og der bliver kørt 85 cc DM-finale. Og her gik starten til hit nummer 1. Der har vi rød Rune Torst, i blå Mikkel Andersen, hvid Jakob Stojanovski og gul Sebastian Thomsen. Og det er, som det kan ses, rød Rune Torst, der har lagt sig i front. Og så ligger i blå Mikkel Andersen på andenpladsen, Jakob Stojanovski i hvid på tredjepladsen og gul Sebastian Thomsen på fjerdepladsen. Og det vil her blive en sikker heatsejr til Rune Torst i heat nummer 1. Heat nummer 2, der bliver rød udelukket på grund af tyvstart. Det er rød Silas Høgh, blå Nora Nielsen, hvid Stian Nielsen og gul Benjamin Kostov. Og så bliver der etableret en omstart, og der er rød ikke med. Så det er således kun i blå Nora Nielsen, hvid Stian Nielsen og gul Benjamin Kostov. Og der er det i hvid Stian Nielsen, der har indtaget førstepladsen, og så ligger i gul Benjamin Kostov på andenpladsen, og blå Nora Nielsen på tredjepladsen. Der var desværre adskillige styrt, som skabte nogle alvorlige problemer for os, fordi der skulle etableres omstarter med mere, og det er virkelig et spørgsmål om, redigeringsmæssigt, at holde tungen lige i munden. Hvis der smutter en fejl, så må I tilgive os, fordi det er ikke tilsigtet. Men det blev her en sikker heatsejr til hvid Stian Nielsen i heat nummer 2. Heat nummer 3, der har vi rød Niklas Aagaard, blå Niklas Jacobsen, hvid Christian Javelund og gul Jesper Knudsen. Og der sker det med hvid Christian Javelund, at han udgår. Vi har ikke årsagen til det. Jo, han kørte uden for banen her. Og det er ikke så smart. Og så har vi rød Niklas Aagaard på førstepladsen. Og blå Niklas Jacobsen på tredjepladsen og gul Jesper Knudsen på andenpladsen. En sikker heatsejr til Niklas Aagaard i rød. Heat nummer 4. Rød Vilas Christiansen. Blå Olivo Harsberg. Blå eller hvid Jakob Johansen og gul Bastian Pedersen. Og der er det blå Olivo Harsberg, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Jakob Johansen på andenpladsen. Og gul Bastian Pedersen på tredjepladsen. Og rød Vilas Christiansen på fjerdepladsen. Og det er den stilling, der er gældende her, hvor kørerne kører ind på sidste omgang. Førsteplads Oliver Harsberg. Andenplads Jakob Johansen. Tredjeplads Bastian Pedersen. Og fjerdeplads Vilas Christiansen. Og det blev den stilling, der var gældende her, hvor heatet det var sluttet. Førsteplads Oliver Harsberg. Heat nummer 5. Rød Bastian Pedersen. Blå Rune Torst. Hvid Silas Høgh, gul Christian Javelund. Og der er det rød Bastian Pedersen, der har indtaget førstepladsen. Han er dog skarpt forfulgt af gul Christian Javelund på andenpladsen, tredjeplads Rune Torst og fjerdeplads Silas Høgh. Men umiddelbart, så er det Bastian Pedersen her i rød, der nu kører ind på sidste omgang på førstepladsen.
Og medmindre der sker noget helt uforudset, så tilhører han, eller så tilhører førstepladsen ham. Det er jo lige det, der skete her. Anden plads, Christian Djævelund. Tredje plads, Rune Torst. Og fjerde plads, Mikkel eller Silas Ø. Heat nummer 6. Rød, Olivo Harsberg. Blå, Niklas Aagaard. Hvid, Mikkel Andersen. Og gul, Stian Nielsen. Og der er det rød, Olivo Harsberg, der har indtaget førstepladsen. Blå, Niklas Aagaard på andenpladsen. Hvid, Mikkel Andersen på fjerdepladsen. Og gul, Stian Nielsen på tredjepladsen. Men det er stadigvæk Olivo Harsberg, der ligger i front. Og her hvor han kører ind på sidste omgang, er det stadigvæk Olivo Harsberg, der ligger til en heatsejr. Anden plads Niklas Aagaard, tredje plads Stian Nielsen og fjerde plads Mikkel Andersen. Og det blev således slutningen på heat nummer 6. Sikker heatsejr til Olivo Harsberg. Heat nummer 7. Den er lidt mærkværdig. Vi kan naturligvis ikke med 110% sikkerhed afgøre, hvad der sker. Men der sker i hvert fald det, at gul kører uden for banen. Og så sker der efterfølgende det, at blå Vilas Christiansen, han bliver udelukket fra at deltage i den efterfølgende omstart. Så der er kun tre kører, nemlig rød Niklas Jacobsen og hvid Nora Nielsen og gul Jakob Stojanovski, mens blå Vilas Christiansen er blevet udelukket. Og det er rød Niklas Jacobsen, der har indtaget førstepladsen. Anden plads gul Jakob Stojanovski og tredje plads Nora Nielsen. Og det her, det er altså omstarten af heat nummer 7. Og her hvor Niklas Jacobsen kom ind på sidste omgang, er det stadigvæk ham, der ligger i front. Anden plads Jakob Stojanovski og tredje plads Nora Nielsen. Og dermed blev det en sikker heatsejr til Niklas Jacobsen, der kørte i mål her. Heat nummer 8, der har vi rød Sebastian Thomsen. Vi har i blå Benjamin Kostov, hvid Jesper Knudsen og gul Jakob Johansen. Og der er det hvid Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Andenpladsen Sebastian Thomsen i rød. Tredjeplads blå Benjamin Kostov og gul Jakob Johansen på fjerdepladsen. Men Jesper Knudsen ser ud til at have fundet den rigtige blanding på benzinen og den rigtige bane. Og derfor kan han her køre ind på sidste omgang med udsigt til en rimelig sikker heatsejr. Og det blev her en sikker heatsejr til Jesper Knudsen i hvid, anden plads rød Sebastian Thomsen, tredje plads Benjamin Kostov i blå, gul Jakob Johansen nummer 4. Og så har vi heat nummer 9. Der har vi rød Stian Nielsen. Vi har i blå Jakob Johansen, hvid Rune Torst og gul Niklas Jacobsen. Og der er det hvid Rune Torst, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i rød Stian Nielsen på andenpladsen, tredjeplads gul Niklas Jacobsen og fjerdeplads Jakob Johansen i blå. Men det er stadigvæk i hvid Rune Torst, der har i rød førstepladsen. Og han kører her om et øjeblik ind på sidste omgang, og det kunne godt se ud som om, at det bliver ham, der vinder heat nummer 9. Og han kan her køre i mål som sikker vinder af heat nummer 9. Anden plads Stian Nielsen, tredje plads Niklas Jacobsen og fjerde plads Jakob Johansen. Heat nummer 10, der har vi rød Jesper Knudsen, blå Silas Høgh, hvid Vilas Christiansen, gul Mikkel Andersen. Og der er det rød Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen, Silas Høgh andenpladsen
Milas Christiansen i hvid på tredjepladsen og gul Mikkel Andersen på fjerdepladsen. Hvor kørende kød på sidste omgang er det stadigvæk Jesper Knudsen i front på førstepladsen i rød hjelm, blå Sille Sø på andenpladsen, hvid Vilas Christiansen på tredjepladsen og gul Mikkel Andersen på fjerdepladsen. Her sikker heatsejr til Jesper Knudsen. Heat nummer 11. Rød Benjamin Kostov, blå Christian Järvelund, hvid Jakob Stojanovski og gul Oliver Harsberg. Og der er det gul Oliver Harsberg, der har indtaget førstepladsen. Men han er dog skarpt forfulgt af blå Christian Järvelund på andenpladsen. Og jeg skal lige love for, at der er ikke meget luft imellem. Christian Järvelund, han forsøger det bedste, han har lært. I et forsøg på at lave en overhaling af Oliver Harsberg. Men det tror jeg helt afgjort, at Oliver Harsberg, han er opmærksom på. Så han gør sikkert det, at han holder sig så tæt ind mod banemidten, som det nu er muligt. Og derved vanskeliggør han jo en overhaling. Men kører man for langt op i banen, så er det jo netop, man åbner muligheden for, at den bagvedliggende kører kan lave en overhaling. Men det blev her en sikker heatsejr til Oliver Harsberg. Anden plads Christian Järvelund, tredje plads Jakob Stojanovski og fjerde plads Benjamin Kostov. Heat nummer 12. Rød Bastian Petersen. Blå Sebastian Thomsen, hvid Niklas Aagaard og gul Noah Nielsen. Og her er det blå Sebastian Thomsen, der har indtaget førstepladsen. Det vil sige, det er det ikke. Jeg blev snydt af den der gul, eller af den der blå, der var foran på hans styrthjelm. I virkeligheden er det jo i gul. Noah Nielsen, der her ligger i første omgang på førstepladsen. Men blå Sebastian Thomsen, han arbejder sig op igennem feltet, kan man se. Og nu har han indtaget andenpladsen, og der er ikke nogen tvivl om, at han vil, så fremt der åbner sig en mulighed, så vil han overhale Noah Nielsen. Og det lykkedes ham faktisk lige her på målstregen at vinde heat nummer 12. Altså sikker heatsejr til blå Sebastian Thomsen, andenplads Noah Nielsen i gul, tredjeplads hvid Niklas Aagaard og rød fjerdeplads Brian Petersen. Og så hopper vi til heat nummer 13. Og der sker der det, at hvid styrter. Det er i rød Noah Nielsen, blå Jesper Knudsen, hvid Oliver Harsberg og gul Rune Thorst. Og det er jo altså desværre ikke så heldigt, fordi så bliver man udelukket af at kunne deltage i en efterfølgende omstart. Og det er jo det, der sker for Oliver Harsberg. Han bliver udelukket fra at kunne deltage i omstarten, og dermed også udelukket fra at kunne få point i heat nummer 13. Men det er rød Noah Nielsen og hvid, eller undskyld, blå Jesper Knudsen og gul Rune Thorst, der kører omstarten. Og der er det Jesper Knudsen i blå, der har indtaget førstepladsen. Det er jo nogle barske regler. Altså, hvis der er en kører, der styrter, så bliver han altså udelukket fra at deltage i en efterfølgende omstart, med mindre, at der er en af hans kollegaer, der er skyld i, at han styrter. Og hvis det er tilfældet, så stiller sagen sig naturligvis anderledes. Men hvis det er et af de her styrt, hvor man ikke kan placere ansvaret hos en anden, ja, så er det altså desværre en udelukkelse, der følger af sådan et styrt. Og det blev her en sikker heatsejr til Jesper Knudsen. Anden plads, Rune Thorst, tredje plads, Noah Nielsen. Heat nummer 14. Der sker der det, at rød styrter. Og så bliver han jo desværre også udsat for en efterfølgende udelukkelse. Og det er rød Mikkel Andersen. Det er blå Bastian Petersen. Det er hvid Benjamin Kostov. Og gul Niklas Jacobsen. Og der er det her Mikkel Andersen, der er styrtet. Og det medfører desværre en udelukkelse. Og så kommer der her en efterfølgende omstart alene med tre kører. Nemlig i blå Bastian Petersen, hvid Benjamin Kostov og gul Niklas Jacobsen. Og der er det i blå Bastian Petersen, der er indtaget førstepladsen.
anden plads gul, Niklas Jacobsen, og tredje plads hvid, Benjamin Kostov. Og det er naturligvis et handicap at vælte, eller styrte, da det, altså, som jeg fortalte før, medfører en udelukkelse, medmindre man kan placere ansvar for forstyrret hos en af kollegaerne i feltet. Men hvis ikke det er tilfældet, så får man som kører selv skylden, og så bliver man desværre udelukket fra at kan deltage i en efterfølgende omstart. Og det bliver her blå Bastian Petersen, der kører i mål som sikker vinder af heat nummer 14, anden plads Niklas Jacobsen og tredje plads Benjamin Kostov. Heat nummer 15, der styrter gul, og det har jo den samme følgevirkning, som det har haft i de andre heat, nemlig at gul Silas Høgh bliver udelukket. Og så er der i øvrigt i gryd Jakob Johansen, blå Jakob Støjer Norski og hvid Niklas Aagaard. Men det er jo her, at Silas Høgh han styrtede, og det så bestemt voldsomt ud. Og jeg må også sige, at ja, jeg kan ikke afgøre under hver omstændighed, at det styrt det skete, men jeg synes jo, som jeg har sagt tidligere, at det er en barsk regel. Altså den kører, der styrter, han bliver også udelukket. Og i det her tilfælde med for eksempel Silas Høgh, det var en ordentlig tur, han fik. Jeg synes bestemt ikke, det er en fin regel, men det har jeg ikke indflydelse på. Men ellers så har vi rød Jakob Johansen, blå Jakob Støjer Norski og hvid Niklas Aagaard. Og det er Niklas Aagaard, der har indtaget førstepladsen, anden plads Jakob Johansen og tredje plads Jakob Støjer Norski. Men her hvor Niklas Aagaard kører ind på sidste omgang, er det stadigvæk ham, der er udsigt til en heatsejr. Og det er jo lige nøjagtigt sådan, det gik. Heatsejr Niklas Aagaard, anden plads Jakob Johansen og tredje plads Jakob Støjer Norski. Heat nummer 16. Christian Järvelund rød, Stian Nielsen blå, Sebastian Thomsen hvid og gul Milas Christiansen. Førstepladsen indtages i øjeblikket af i rød Christian Järvelund. Men han er skarpt for fuld af i blå Stian Nielsen, og der er ikke nogen tvivl om, at viser Christian Järvelund den mindste form for svaghed, så vil den omgående blive straffet af Stian Nielsen. Det er begge to et par ilter kører, og de giver bestemt ikke ved dørene. Prøv lige at se Stian Nielsen. Han angriber uafbrudt og er jo faktisk herop og har overhalet næsten Christian Järvelund. Men det lykkes alligevel Christian Järvelund at afvise angrebet. Og på den måde så kan han om et øjeblik køre i mål som sikker vinder af heat nummer 16. Og det var lige nøjagtigt det, der skete, men det var godt nok tæt på, at det blev Stian Nielsen, der i stedet løb med sejren. Tredjepladsen gik til Milas Christiansen, og fjerdepladsen til Sebastian Thomsen. Heat nummer 17. Der sker det, at både blå og hvid styrter. Blå fortsætter dog med at køre, mens hvid udgår. Og der sker ikke noget heat, det får lov til at køre. Uden at blive stoppet, og det er i rød Rune Tors, og så er det i blå Benjamin Kostov, og så er det i gul Niklas Aagaard, mens i hvid Milas Christiansen han udgår. Og i øjeblikket, der er det i rød. Ja, der styrtede hvid Milas Christiansen. Og så er det Rune Tors, der ligger på førstepladsen, og Niklas Aagaard på andenpladsen, og Benjamin Kostov på tredjepladsen. Og det blev den stilling, der var gældende her ved heat nummer 17. Heat nummer 18. Christian Järvelund i rød, Mikkel Andersen i blå, Noah Nielsen i hvid og gul, Jakob Johansen. Og der er det igen Christian Järvelund i rød, der har indtaget førstepladsen. Så ligger i gul Jakob Johansen på anden pladsen, tredje plads Mikkel Andersen og fjerde plads Noah Nielsen i hvid. Men rød Christian Järvelund, han er virkelig godt kørende. Og der skal godt nok noget af et uheld til for at forhindre, at det bliver ham, der vinder heat nummer 18.
og derfor kan Christian Jervelund her køre i mål. Som sikker vinder er heat nummer 18 anden plads, Jakob Johansen tredje plads, Mikkel Andersen og fjerde plads Nora Nielsen i hvid. Heat nummer 19. Rød Jakob Stojanovski. Blå Jesper Knudsen, hvid Bastian Petersen, gul Stian Nielsen. Og der er det umiddelbart i rød Jakob Stojanovski, der har indtaget førstepladsen. Men så bliver han overhalet af gul Stian Nielsen, der nu ligger på førstepladsen. Og så kommer i blå Jesper Knudsen bagfra, og der er ikke nogen tvivl om, han vil lave en overhaling, og det er jo lige nøjagtigt det, han gjorde her, hvor han overhalede indenom, blandt andet fordi, at Stian Nielsen slog for langt op i banen. Og det er bestemt ikke smart, når man har Jesper Knudsen liggende så tæt på, og det bliver udnyttet øjeblikkeligt. Men Stian Nielsen, han giver ikke op. Han forsøger, om han kan få kontakt, men jeg tvivler. Derfor er det en sikker hissejr til Jesper Knudsen. Anden plads Stian Nielsen, tredje plads Jakob Stojanovski og fjerde plads Bastian Petersen. Så har vi heat nummer 20. Hvad sker det, at rød kører udgår? Det er rød Silas Høgh, blå Oliver Harsberg, hvid Niklas Jacobsen og gul Sebastian Thomsen. Men indtil videre, der er rød Silas Høgh med. Og førstepladsen, den indtages i øjeblikket af Oliver Harsberg. Og så sker der det, at Silas Høgh, han er kørt uden for banen. Og så nedsættes stadigvæk Oliver Harsberg, der ligger til en førsteplads, andenplads Sebastian Thomsen og tredjeplads hvid Niklas Jacobsen. Og det bliver således den stilling, der er jo gældende her, da kørende kørte over mål. Og så har vi et såkaldt skilleheat. Der sker det, at gul styrter. Og så bliver der etableret en omstart, og der er alle kørende med, og det er i rød Jesper Knudsen. Og det er i blå Oliver Harsberg, hvid Christian Jervelund og gul Rune Thorst. Og det er simpelthen et spørgsmål om at finde 1'eren, 2'eren, 3'eren og 4'eren, da de alle tre eller alle fire har lige mange point. Og så på den her måde, så kører man altså det der heat for at finde ud af, hvem er det ret beset, der har vundet Danmarksmesterskabet. Og det er faktisk det, der bliver afgjort i dette heat. Og der er det i første omgang i rød Jesper Knudsen, der har indtaget førstepladsen. Andenpladsen i hvid Christian Jervelund. Tredjepladsen Oliver Harsberg i blå. Og fjerdepladsen i gul Uwe Thors. Men umiddelbart er det Jesper Knudsen, der ser ud til at være den nye Danmarksmester i 85 cc. Og det bliver faktisk afgået lige netop her. Og det tror jeg også, Jesper selv er klar over, for han løfter armen op i luften, hvad jeg godt kan forstå. Og så fik vi på den måde afgjort Danmarksmesterskabet. Jesper Knudsen på førstepladsen, Christian Jervelund på andenpladsen og Oliver Harsberg på tredjepladsen. Og så skal der om et øjeblik deles præmie ud og så videre. Og det var så slut på denne DM-finale på Skavebanen. Og med disse ord vil jeg sige jer alle sammen fortsat god eftersommer og frem for alt tak for nu. Kan I alle sammen have det godt. Hej hej. Jeg har en lækker sovgård.
med at trække mig. Det er derfor. Han må heller ikke spille.